Onboarding to Denmark hjælper danske virksomheder med at rekruttere internationale folk til deres virksomheder. Og i den proces, så er Onboarding to Denmark med i rekrutteringsprocessen, altså hele ansættelsesproceduren, i form af screening af CV'er og udvælgelse af de rigtige kandidater. Jamen, i kraft af min 25 års erfaring som HR-konsulent og international HR-konsulent, så har jeg klart en forventning til, at jeg kan bidrage med en stor erfaring, god viden omkring, hvad der sker i folks hverdag og hvad deres behov er. Og det tænker jeg, at vi kan løse sammen rigtig godt i vidensbyen, så derfor har jeg meldt mig ind. Jeg glæder mig til at få set folk og få skabt relationer. Jeg kender nogen fra vidensbyen fra tidligere. Jeg har arbejdet på DTU i 12 år i den internationale del af HR, så jeg kender allerede nogen, og jeg vil gerne bidrage med at samarbejde med dem også, og forventer selvfølgelig også, at få noget information tilbage omkring, hvor langt vi er med et eventuelt internationalt islet her i Lyngby.